skal ud og lave bungee jump. Ja. Når vi kommer op på toppen, så tager jeg den her sikring af dig igen. Yep. Så holder jeg lige fast i ham i ryggen en smule, mens du kommer ud og finder balancen og holder armen ud til siden og ligesom vinger. Ja. Og så når du står der nede af udsigten, så tæller vi simpelthen ned fra 3 til go. Og så læner dig fremad. Det gør vi. Ja. Så ryger du ned. Ja. Så på et eller andet tidspunkt kan du mærke, at du ryger opad igen. Må du godt lige i hvert fald med den ene hånd. Er den klar inden foran hovedet? Ja. Hvis du kommer ned i en elastik. Ja. Ja. Du skal jo finde det samtidig, så du har nok at se det. Ja, ved du hvad? Ja. Men i hvert fald lige tage den ene ind og være klar til at enten skubbe elastikken væk eller et eller andet. Selvfølgelig. Det kan også være, at du har styr over det, så du kan se den hele vejen, så behøver du ikke det. Jeg er gammel gymnast. Nå, men så er du vant til at kigge efter ting i luften, så ja. Prøv at gå frem med fødderne, så tæerne er godt lukket.